Kære Merit, kære kongres, tusind tak for en tale, hvor vi kan mærke, at du brænder igennem for vores fælles visioner. Regionerne fylder 10 år i år, som du selv jo har påpeget, og indsatsen fra regionernes side er jo blevet rost fra rigtig mange kanter for at skabe mest mulig sundhed for pengene. Men det har også været 15 år med mere aktivitetspuljer og takststyring, nogle gange også med gode resultater. Ventetiderne har aldrig været kortere, men det har også haft sin pris. Der er ikke nogen tvivl om, at når jeg møder mennesker, der har været i kontakt med sundhedsvæsenet i det senere år, så siger de, hold da op, hvor har personalet travlt. Det er ikke for ingenting, at sygeplejerske Hamir Demirtas på bare få dage lykkedes med at samle massevis af nedslidte gummisko fra personalet på Rigshospitalet, som man sendte til finansminister Kristian Jensen her i foråret. Fordi som krav fra staten har regionerne jo produceret 2% mere hvert år, uden at få flere midler, men det kan simpelthen ikke blive ved. Målet bør ikke bare være antallet af behandlinger, konsultationer, operationer eller scanninger i vores sundhedsvæsen. Der er behov for, at vi udvikler et mere menneskeligt sundhedsvæsen, der prioriterer at rumme hver enkelt af os. Et sundhedsvæsen, der lytter og møder den enkeltes behov, for vi mennesker er forskellige, og det er vi også, når vi er syge. Derfor er det rigtig godt, at I nu har meldt ud, at vi skal gøre noget ved det her 2% effektiviseringskrav. Jeg er glad for, at I har taget bladet fra munden og lægger pres på regeringen. Bliv ved med det. Hold fast. Sørg for, at det bliver en realitet allerede fra 1. januar 2018. Og her er ønsket for regionerne. Omlæg mere aktivitetspuljen til et bloktilskud. Sørg for, at regionerne, der ikke når kravet om 2% mere aktivitetskrav, ikke skal betale penge tilbage i 2018. Så er vi allerede godt på vej. Tak for ordet.